Christoffer er der, Nikolaj. Christoffer. William, så gør der synlighed. Ej, Nikolaj med. Nikolaj! Var den ikke ude? Dommer! Den er ude. Dommer, den var ude derovre. Den var ude derovre. Jeg kan se det herfra. Nikolaj! Lige lidt op på lakridserne, dommer. Er det en hjemmelander? Ja, det er en forældredommer, det der. Det kan du roligt regne. Ja. Hold da op. Sive hatten! Karl, kom nu fremad! Kom nu fremad! Følg med her! Kald på den, Karl. Øj, de spiller Nikolaj, bagud nu. løb fremad med bolden selv! Kom igen, Robert, det er dig! Det er for lidt. Nej, det... Tobias, kom med ned! Tobias, du skal med ned og hjælpe nu! Kom nu, Farlov! Kom nu, Farlov! Karl, find nu din plads! Karl, sådan der bagved dig! Så kom fremad! Kom nu! Kai. Kom nu, William! Ikke hop på det der! Sådan, William, nemlig! Karl, følg med ham! Kom nu, William! Ja, kom nu! Kom nu! Så pres den fremad! Christoffer! Christoffer! Pres den fremad! Fremad! I er 2 mand derovre. Nej. Det er ligegyldigt. Nikolaj er der. Christoffer, kom nu fremad. Christoffer, du skal derover. Hvor ligger der? Så sæt mig sådan et kister der. Tobias! Bytter lige. Så klarer lige lidt derovre. Albert. Kom nu, Robert! Kom igen. Kom så, JB! Kom nu videre. Hjælp hinanden. Kæmpe. Så er der ikke mere pulver på motoren? Okay. Kom fremad, dreng. Karl, ud af igen. De er kommet i det der spil bagud, spil tilbage hele tiden. Mode. Bare sparke, Nikolaj. Sparke så.
Og så Så, hurtigt. Ej, Råb på den, William. overlap. Sådan, kør med den. Jeg er så god til at sparke frispark. Farlov ind på målet. Farlov ind på. Første gang, jeg får den op på en tid. Hold da op. Jeg er god til frispark. Farlov, fremad. Er det det? Vi må prøve at se, om der overhovedet er noget at filme. Der er ikke så meget på spil. Hvad så, Farlov? Farlov kan ikke spille den. Nej, han har klister på fødderne. Hvem hjælper William? Kig på bolden. Nej, det gør jeg. Hej, Sof. Far. Vil du filme? Ja. Du husk at følge bolden. Og ikke for pludselig ryg. Vel? Det gælder om at holde den sådan. Du ved, når du kører over, så kører du langsomt over, ikke? Ikke sådan noget. Hvad? Nu skal man ikke se bolden. Nej, lige præcis. Og så bliver der også dårlig film, så kan man ikke... Kom nu med mig. Hurtigt. Og så spil tilbage. Der er kommet Kai. Indover ham der. Godt kommet, Robert. Godt kommet, Robert. Godt, Robert. Far, du filmer. Så er der overtaget situation. Det er en dårlig bold, Kasper. Kasper, bolden er ret dårlig. Dommeren kunne heller ikke se det derovre. Emil, den bliver æreformål. Emilie, rejs dig op. Emilie, den bliver æggeformet. Ud med den. Kig på bolden, Karl. Spil den. Godt spillet, siger jeg. Ja. Blød ryg. Overlap. Super.